No, no, wasabi. Wasabi, det kører wasabi selv. Det ser vel nok lækker ud. Lidt mere, tak. Det gratis, ikke? Bare gå til den. En smule mere. Kør løs, giv los, det gratis. Vi nærmer os. Lad os få sangen der. Ja, se, det er hvad jeg kalder en ordentlig portion is. Okuyami moshiagemasu.